Velkommen tilbage. Så. Ja, det siger jeg også. Velkommen tilbage, alle sammen. Jeg tror, det er episode 41. Velkommen igen til noget helt fokus. 41? Ja, jeg tror, det er episode 41. Hold da kæft. Vi er hurtige, var. Vi laver lige 41 episode på en dag. Det var godt nok de tager, der var uploadet på Mikael i forvejen, men jo, det gik godt. Whatever. Detaljer. Ligegyldige. Så hvornår kommer... Du skal bare sige, at det lyder bedst. Det lyder bedst. Ja, så siger vi det. Er I døde, eller hvad? Hvor er I? Hvor står I henne? Altså, se Kasper, jeg er død med det samme. Altså, jeg står her, fordi jeg kan flere skud tilbage. Og jeg kan ikke få noget på grund af mit dumme svær, som jeg aldrig var klog nok til at udskifte med. Så... Åh. Jamen, så skal du komme herover, hvor vi er, hvis du ved, hvor det er. Blankholm, jeg står lige ved siden af dig. Der er der masser af lukke, du så. Jamen, jeg kan ikke tage nogen skud, hvor jeg har det svær her. Der kan jeg tage skud. Åh, oh, fedt. Der er en forbindelse over sig. Kom så, Kasper. Få brugt den der overdrevent nøgle der, du har. Jeg havde sgu da ikke en nøgle. Hvad fanden er det så, du står med? Det er en skruetrækker. Eller en skrueting. Det er i hvert fald ikke en skruetrækker, det kan jeg fortælle dig. Det er heller ikke S. en nøgle. Det er en S. Jamen, ja. Det er for kort for det. Det var S. S. Ah, nu har jeg glemt det. Jeg... Svensk nøgle. Ja, det er en svensk nøgle. Det er derfor, jeg kalder den S. Se, så er det fandme en nøgle. Så brug din fucking nøgle, Kasper, og ikke ignorere mig. For fanden vil være dogner i Sverige, hvor det ikke engang gider at bruge en nøgle, de bare bruger sådan en stor ting til at åbne deres. Jeg tror faktisk, det er mere omvendt. Nej! Her bruger vi bare sådan... Ja, herhjemme bruger vi bare en nøgle til at komme igennem døren. Og i Sverige, der bruger de ligefrem værktøj til at bruge døren ned, og så sætte den på igen bagefter. En af mine venner, han var i Sverige, jeg tror det var i Sverige, han var, så ringede han, der var alle taskerne var deroppe, og så ringede han, så ringede han til chefen af det der sted, og så siger han så, der står en hel masse tasker her, og står der tasker deroppe? Ja, masser, gider du lige kom og fjerne dem? Ja, selvfølgelig, så kommer han op, så... Hvor er der tasker? Der. Det er da ikke tasker. Der er lige en sprogmisforståelse der. Ja, og nu skal vi lige fortælle dem, som der ser videoen, tasker over det land. Er det ikke luder? Altså, op i Sverige betyder taske for luder. Ja, okay. Så derfor var det sjovt. Ja. Det var den sjove del. Hvis man skal forklare det, så bliver det ikke så sjovt. Så se lige den igen, og så kan I lige hoppe over den her del her. Ja. Ja. Søg efter det. Ja. Anden, han står godt der. Nej, han gør ikke. Han er rigtig noob, når han gør sådan noget der. Bare fortæl, nej, bare fortæl han er god. Nej, han er ikke. Han er en røvhul, når han gør sådan noget. Han er helt. Han er kun sådan en noob, som der gør sådan noget der. Gemmer sig. Han er Spider-Man. Han er Spider-Pig. Ja, jeg tror ikke, vi kan have en Spider-Man. Han står jo bare... Han var ikke der. Jeg går også et andet sted igen. Hej! Hej! Jeg tror, han har fundet ham. Jeg er ikke sikker. Hvorfor flygter han ikke? Fordi hvis han hopper ned i vandet, så dør han. Jamen, det er derfor, han skal gøre det. Går ned. Tillykke, Mr. E-Craft. Tak. Hvad fik jeg? Ja, det ved jeg ikke. Tredjepladsen. Nå. Bum, bum, bum. Nej, så skifter den server. Yeah. Yeah. Skal vi prøve en anden bane? Hooray. Så skal vi prøve en anden game mode, det vil sige. Nej. Hvorfor ikke? Nej, det er sjovt det her. Okay. Så skulle det være Plump Hunt. Ja. Og så skal Slender. Nej, jo, jeg synes det er sjovt, men så, jeg synes det er det sjove, der sker mere. Jeg kan godt lide Slender, det er bare, hvor man går rundt i nogle rum, og så skal man finde nogle breve-agtige noget. Jeg behøver forklare alle, hvad Slender er. Jeg tror godt, alle ved, hvad Slender er. Kevin gør ikke. Kevin ved ikke det ikke. Nej, fordi jeg så ikke spillet det, eller uploadet nogle videoer med det, Kasper. Har du det? Ja. Okay. Jeg har ikke spillet det her i Team Fortress. Nå, men det går... Skal så ikke prøve det? Jo. Nej, det er... Ah, okay. Kasper, du får ikke noget
valg alligevel, altså bare drop. Okay, så går jeg ind og vælger. Okay. Ja, du sender en invite dish. Og så joiner vi. Åh, det er sådan en fed bane, den her. Det er ikke... Jeg kan ikke lide... Hver eneste bane er ikke fucking Egypten. Jeg er ikke imod Egypten, jeg kan bare ikke lide banen. Ah, okay. Kevin, hvor kan du lide den her? Kevin forsvandt lige sekund. Gjorde det? Ja. Det var da ikke godt. Sig lige til, når du har fundet noget, ellers kan jeg du bare... Jeg har fundet noget. Jeg har lige fundet noget, Frank. Der hurtigt er jeg. Nu skal jeg bare kigge på en lang og kedelig loading. Altså, hurtigt ind, hurtigt ude. Ja. Ha. Er der ikke lige nogen af jer, der kan sige noget interessant? Jo, altså, i gamle dage... Jeg har ikke en skid, så jeg ved ikke, hvorfor vi snakker. Kasper, har du en eller anden? Snakke en ende? En ende? En joke. En joke er ligeglad. Okay, en joke. Hvad sagde den... Hvad sagde koen til den anden ko? Mu. Du kendte den. Wow! Jeg tror ikke, det var en... Det var bare ren erfaring, det der. Altså sagde hun, hey! Hvad sagde den ene ko til den ko? Hey! Fordi det er min ekskæreste. Videre. Nå. Og hun var der en ko? Det er hun nu. Så... Ja. Jeg har en, men den er nok lidt ikke ret sjov, så... Den er ikke ret sjov. Ja, fortæl den, nu du så. Det kan det ikke, man kan ikke bare sige, jeg har okay, en joke, okay, så og den er jo ikke særlig sjov, altså. Okay, der var en mand, han købte en ny bilradio, som var stemmeaktiveret. Han besluttede sig så at prøve den her bilradio på vej hjemad. Så han starter med at sige, at han vil høre noget country, så skifter en kanal hen til en country-kanal, hvor den spillede noget country-musik. Han sagde, at han vil høre noget rock, så skifter en kanal hen til noget rock. Og så sagde han, at han gider høre noget pop, så skifter han til noget pop. Lige pludselig, så kom nogle folk lige foran bilen, og han bremsede hårdt op. Og han var lige ved at ramme den, så råbte han ud af vinduet. I er fandme idioter! Og så skiftede radioen hen til Folketinget. Okay. Okay. Hvis han også sagde fuck jer, ja, eller sådan, så ville det have været Justin Bieber eller noget. Fælder flak. Afspil lortemusik. Se noget lort! Sådan skiftede han. Ja, du fejler lige der igen, så var jeg sikker på den vej. Jeg har fundet mig. Har du klikke? Jeg ved ikke, hvorfor det tager så lang tid at sige. Jamen, jeg vil bare tage lang tid. Ja. Den har besluttet sig at tage lang tid. Sådan er det. Ja, sådan er det bare. Så er det bare... Hvorfor kan jeg ikke se, hvad klokken er? Hvor irriterende. Ja, jeg kan se klokken. Den er snart den er halv ni. Den er halv ni, ja. Om 5 minutter er den halv ni, Kasper. Så. Okay. Så har vi noget, vi kan snakke om, imens vi venter? En emne? Hvilke emne? Nej, det er sådan en... Den bruger man alt for meget. En emne, som man ikke bruger så meget. Bøger. Ikke bøger, det gider jeg ikke. Jamen ja. Biblioteket. Kom med noget. Biblioteket, det var bøger. Det gider han heller ikke. Har du se... Nå, det er ikke en emne. Har du set den nye Hobbit? Ja. Det har jeg ikke. Nå, okay. Så kan vi jo ikke snakke om det. Kan du ikke lige skride på toilettet, så kan Kevin og mig lige snakke om det. Jeg har læst Hobbiten. Det var fandme en fed film. Jeg har læst Hobbiten. Ja. Men jeg kunne lide filmen. Jeg synes, den fulgte bogen ret godt, efter min mening. Altså mange af tingene, som var i bogen, det var også med i filmen, hvilket jeg var tilfreds med, eftersom jeg læste bogen først. Ja. Og det skaber sådan nogle dilemmaer af til. Og der er også nogle... ting, som jeg ikke helt kunne forstå, det var for eksempel Årgården, det er ikke med i bogen, det var bare noget, der var der. Ja, det ved jeg godt. Han forstod jeg heller ikke, hvorfor han var der, da jeg første gang så filmen. Men jeg synes egentlig, de klarede det meget godt med at proppe ham ind. Ja, altså, jeg vil sige, altså Årgården, det var noget, jeg godt kunne undvære hele taget, fordi det var ikke noget, jeg synes, der var nødvendigt for at gøre filmen god, men jeg kan godt forstå, at de gjorde det, fordi det er folk, de er vant til. Tillykke, vi venter stadigvæk. Og jeg er alene. Yay. Og jeg sidder faktisk og spiller bilspil imellem. Vi sidder lige og snakker om Hobbiten, så tænk til. Men jeg kunne godt lide filmen, og jeg kneb også en lille tårer. Også den helt nye. Ja. Men det var der, hvor jeg kneb nogle tårer. Det er fandme svært at spille to spil samtidig. Ikke hvis du downloader. Hvad mener du det? Ligesom også, vi sidder bare klor på en loading-skærm.
Jo jo, men altså, nu sidder jeg og spiller et mobilspil, mens jeg spiller Team Fortress, ikke? Hvorfor gør du det? Fordi jeg kan. Okay. Undskyld! Jeg vil gerne til at sige stille, at det virkede. Ja. Det sker ikke. Det er fordi, jeg klør mig lige nu. Nå, men hvad synes du om Hobbiten, Kasper? Jeg synes, den er fed. Jeg synes, at det er fedt af ham, at det, han har delt den op i tre film. Ja, jeg vil sige, en film, det havde været meget alt for kort for den bog. Ja, eller, det ville det bestemt. Det er eventyr. Jeg synes også, at det var sindssygt godt lavet. Wow. Jeg var specielt glad for, at man endelig så, fordi Ringenes Herre, den synes jeg ikke var særlig god med dværge. Det gjorde de nærmest grin med dværge, med de var sådan lidt uheldige og sådan. Jeg synes ikke, det klarede de sgu ikke særlig godt. Ja, det, men det, i denne her, i Hobbiten, det viser de kraftedeme, hvad en dværg han er bygget til. Ja, når de er i krig, de har en helt speciel måde at angribe på. De er sådan seje sataner. Det ser man slet ikke i Ringenes Herre. Det var jeg rigtig skuffet over. Nej, fordi dværgene, det er nok dem, der er de mest hårdføre, når der kommer til krig. Ja. Altså, det er noget, man ikke tænker over, men det er noget, der er rigtig nok. Det er det nemlig ikke. Det er ikke noget, man tænker over, fordi man har ikke lavet nogen film om Hobbiter. Man har lavet masser af film om elver og alt muligt. Men dværgene, de ligger altid bagerst. Fordi de ser man ikke, det er sådan nogle små hjælpeløse, som der bare står og hakker i sten og sådan noget. Man ser dem slet ikke i alle de der action-scener, så derfor synes jeg, det var sindssygt fedt at se dværge gå i krig og sådan noget i Hobbiten. Og jeg håber virkelig meget på, at der kommer en eller anden eventyrsfilm, hvor med en eller andet. Ja. Jamen, det gør der nok. Ikke noget, som der er fra Tolkien eller noget. Der er jo ikke flere. Der er jo heller ikke mere, man kan skrive rigtigt fra ham. Altså, han har lavet nogle flere bøger, men det er sådan lidt begrænset, hvad man kan fortælle nu. Ja. Er I ved at være halvvejs, så vi har masser af tid. Jeg ved ikke, hvor langt jeg er kommet. Den står bare og står. Den er der bare. Jamen, så vil jeg klippe i denne video, så ja, noget. Det er nok en rigtig god idé, for jeg tror, den her del er nok lidt uinteressant. Nej, det er ikke. Vi snakker der om hobbiter og alt muligt. Jo, men... Ja, men folk, de må da gerne snakker om lytte. Dværge. Ja, vi det er snakker der også om noget nyt hobbiter. Det har man ikke snakket så meget om. Godt. Jeg synes også... Der var faktisk også noget nyt, jeg lærte om ringen. Du ved, den der, han brugte i filmen og i bogen. Jeg lærte også, at ringen, og det var noget, jeg ikke var erfaren med før, det er, at ringen, den gør ikke folk usynlige nødvendigvis. Den gør bare, at... den her race speciale evner, den bliver så meget mere opgraderet, kan man sige. Nå, okay. Det betyder, at hvis en menneske han tager ringen på, så vil han ikke blive usynlig. Det er noget, jeg ikke vidste. Det siger de da ikke noget om, gør de? Nej, ikke i filmen, men jeg har læst lidt om det. Åbenbart, så er det en ring, der forstærker ens evner. Det var derfor, hvis du kan huske i Ringenes Herre 1, dengang Saumanen. Er det ikke det, han hedder? Jo. Du ved, ham med den store rustning, han bare slog folk til højre til venstre, altså, hvor han ligefrem var en gud. Det var på grund af ringen, den gjorde jo ikke ham usynlig. Den gjorde ham meget rigtigt. Stærkere. Det er rigtigt. Så det er bare, den ring, den frem. Men hvorfor kan man så ikke bruge ringen selv? Jamen, den begynder jo at gøre en vanvittig, jo. Wow, what the fuck? What the fuck? Jeg er helt sikker på, at Slender Copper sad på mig, i stedet for bare hop. Han hoppede ind i mig. Så kan du lære det. Hvorfor skulle du også sætte en server, hvor man skulle downloade så meget? Fordi så havde du noget at snakke om. Ja. Og det var sandt. Jaha. Jeg er træt. Ej. Ja. Så er det tilbage til skole i morgen for mig. Og så er det tilbage til arbejdet for mig. What the f***? Hvad fanden smadrer det glas der? Hvad fanden sker der lige? Det skal du da slet ikke bestemme. Nå, nu begynder den at gøre en anden ukendt her. Den er godt. Din computer vil nu blive udslettet. Ha' en god weekend. Hvad fanden? Det er ikke weekend. Nej. Altså, hvad fanden sagde Hvad fanden, mand? Åndssvage ting, mand. Jeg ved ikke, om... Hvad var det første, det den weekend. Sagde? Det er ligegyldigt. Det var bare ikke weekend, så det passer nok ikke resten.
den beskeden. Hvis den tager den detalje forkert, så fanden vil jeg ikke tro på den. God weekend. Jamen, det er, det er onsdag. 1. april! Det er heller ikke april. Nej. Nå, til nu stille. Du ødelægger bare alt for mig. Nå, men har du et andet emne, Kasper? Ja, nu kommer den der, nu kommer der et spil, hvor man kan gå rundt og bare slå uskyldige mennesker ihjel. GTA 6? Nej, Hedge. Jeg vil gerne have GTA 6. Vil du godt det, Kasper? Jo. Ja, skal jeg, har bare forbestilt den. Ja, GTA 6? Ja. Du ved, 6'eren, den der ikke udkom lige nu. Er det 5'eren, som der kommer nu? Ja. Du har allerede forbestillet spil, som ikke kan komme på markedet endnu. Okay, jeg så forstår jeg bedre, hvorfor den koster så meget. Jeg synes også, den virkede god. Jeg må tage en lån af huset. Ja, jeg synes at den mangler nogle teksturer og det, men jamen, fuck så det. Så har jeg også forbestillet Half-Life 3. Nå ja, det var det, som jeg sagde til dig. Portal 2, det er der en hint med Half-Life 3. Nu ved jeg ikke, om du har også spillet Half-Life 2, ikke? Jeg spiller alle. Okay. Half-Life 2 lige til sidst i spillet, det viser de lige til sidst i spillet. Spoiler alert. Lige til sidst i spillet viser de en skib, som der er gået ned, ikke? Det er en skib, de snakker. Det er Half-Life 2, så tog, ikke? Jo, det er lige til sidst i spillet. Man kan også finde et rum i Portal, hvor man kan se, der skulle være det skib. Hvis du vidste det. Ja, det var faktisk det, som jeg var ved at fortælle dig. Nå ja, så må jeg hellere fortælle en eller andet, som du måske ikke ved. Der er en tegneserie også, ikke? Jo, Team Fortress i hvert fald. Også Portal. Jo, der er også en, jeg prøver at lade, det er rigtigt. Ja. Det er der åbenbart en, som har gået rundt. Ham, som har lavet alle de der malerier og sådan noget. Ja, Redman. Ja, Redman. Han er der faktisk stadig. Han er ikke død. Ja, man kan høre ham i sådan et bestemt rum. Er det Game? Jamen, det er en, som der fortæller om nogle forskellige ting, som han tror på med nogle spil. Nå, nu, jeg ved godt, hvad du mener. Jeg kan bare heller ikke huske, ja, og så har han lavet en, hvor han, det er bare på en anden YouTube-kanal, hvor han også snakker om forskellige ting, om ting, som du ikke vidste i Portal 2. Eller i Portal-verden. Wow. Hvad der gav med ham her? Hvad for en? Nå! Nej, jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Nej, det gør du ikke. Jeg er ved at dø af ild, fordi han sprøjtede flamme på mig. Jamen, det er sådan et venterum, hvis du skal vide det. Vi er det er alle mod alle. Men jeg har da ikke gjort ham noget. Nej, men det var det. Alle mod alle. Jeg vil ikke være inde i et venterum. Det er sgu da farligt. Godt nok. For helvede. Nå, jeg tror, når jeg stopper den her video, så fortsætter jeg igen lige om lidt. Det var en skat.